danske mediebillede er meget mangfoldigt. Jeg tager ud for at besøge Danmarks næstældste eksisterende dagblad, nemlig Nordjyske, for at få en snak om værdier og 250 års jubilæum. Nordjyske Medier er jo en fondsejet virksomhed, og det betyder, at vi har ikke nogen kapitalister eller kapitalfonde, der sidder og skal trække penge ud af vores virksomhed. Vi kan bruge alle de penge, vi tjener på at forbedre vores medier og vores situation på markedet, som I sikkert ved er meget besværligt. Og det betyder, at vi kan fokusere på det, som vi kalder vores stærke publicistiske forpligtelse, som er grundlagt her i Nordjylland. Det er det nordjyske perspektiver, som er det vigtigste for os i det daglige, når vi arbejder med journalistik. Men det betyder selvfølgelig ikke, at vi ikke skriver om, eller fortæller om, hvad der foregår ude i verden. Men vores nordjyske udgangspunkt er det væsentlige for os. Og vi føler en forpligtelse til at dække Nordjylland bredt, fortælle, hvad der foregår, fortælle om de debatter, der foregår i alle dele af Nordjylland. Og når man samlet ser, hvor mange historier vi sådan fortæller på et døgn i alle vores medier, så er det faktisk temmelig voluminøst. I forhold til vores, lokale konkurrenter, som er P4 Nordjylland og TV Nord, som jo fortæller meget færre historier, men selvfølgelig gør det fint ud fra deres udgangspunkter. Vi er også meget fokuseret på de etiske retningslinjer, for eksempel i kriminalreportage, men også i andre ting. Det er nogle, når der kommer, og der opstår hele tiden tvivlsspørgsmål. Skal vi bringe det her billede? Kan man se døde mennesker på billederne, og for eksempel af ulykker og sådan nogle ting? Det diskuterer vi hele tiden faktisk dagligt om, er det her inden for rammerne, eller ligger det udenfor, og så kan vi vælge at sige, at det her billede vil vi ikke bringe. Det var for eksempel også for et års tid siden, eller sådan noget, en serie af sådan nogle halshugninger med Islamisk Stat, som hvor der blev lagt video ud på nettet, hvor man så folk blive halshugget. Og der var en stor debat også blandt andre medier, om man skulle vise de der videoer eller ej. Og det er sådan nogle ting, som vi vælger ikke at vise. Ikke af hensyn til idioter, men af hensyn til de pårørende, til de ofre, som er der. Det er de samme hensyn, som vi tager for eksempel ved ulykker, når vi kommer ud og tager billeder og videoer af ulykker og den slags ting. Er der nogle ting, man som medarbejder, som journalist her på stedet skal tænke over, når man arbejder i forhold til for eksempel et andet medie, tror du? Nej, det håber jeg da ikke. Og dermed mener jeg, at jeg håber da, at journalister alle steder tænker over alle de der ting, som man skal tænke over som journalister arbejder på en ordentlig og super måde. Men jeg tænker ikke så meget på at være ordentlig. Jeg tænker mere på, om man skal tænke på, hvem man henvender sig til, måske. Man kan jo selvfølgelig sige, at vi har nogle forskellige målgrupper på dagbladet, på ugeaviserne, på vores 24 nordjyske nyhedskanal og på nettet, på vores nye app, som ikke er i luften endnu, men som kommer snart. Og radioen har forskellige målgrupper, og det er også, det er noget, vi snakker meget om, men det er ikke noget, som man sådan decideret tænker på, når man laver sin historie. Det tror jeg de færreste gør. Okay. Man tænker mere på at fortælle den bedst muligt til det medie, man nu er i gang med. 50 års jubilæum her. Til januar. Ja, til januar. Ja. Kan du fortælle lidt om I laver noget specielt i forhold til det? Det, som vi allerede har været i gang med, det er, at fonden har bevilget 3,5 millioner kroner til et historisk projekt, som går ud på at digitalisere alle aviser. Alle aviser, som er inde under Nordjyske Medier nu, det vil sige, det gælder jo faktisk også Thisted Dagblad, Morsø Folkeblad, Vendsyssel Tidende, Frederikshavns Avis, Skagens Avis og andre. Jeg kan ikke huske, om der er flere. men alle de aviser, som ligesom er samlet under vores hat nu, bliver digitaliseret i samarbejde med Statsbiblioteket i Aarhus. Og vi har også fået nogle forskningsmidler til det. Det koster sindssygt mange penge at digitalisere alle de der avissider. Det er millioner af sider. Og det bliver lagt ind i en database, hvor der for alle abonnenter her i huset er fri adgang. Så de kan søge på alle aviser tilbage til 1767.
Og det er jo faktisk, altså, det er et kvart årtusind, det er jo altså helt fantastisk. Det er den franske revolution og alt muligt, som ligger inde i det tidsrum. Og det er jo ret imponerende at tænke på i virkeligheden. Og så kan man så selvfølgelig, andre kan også gå ind og kigge, og kan så købe sig adgang til enten det hele eller dele af det på forskellige måder. Og det kan jo bruges af forskere og almindelige mennesker. Jeg tror, der er ret mange, som i den tid, det har været i luften, har fordybet sig og forsvundet lidt ind i historien, fordi det er utroligt fascinerende at se. Og man skal heller ikke gå ret lang tid tilbage i aviserne, før det hele så meget anderledes ud, end det gør i dag. Det er også fascinerende.